De smukke sommerfugle ser så lette og skrøbelige ud. Nogle sommerfugle trækker over lange stræk, nøjagtigt ligesom fugle gør. For eksempel admiraler. De er kommet hertil i foråret fra Norditalien og de øvrige middelhavslande. Det er en lang rejse for så lille en sommerfugl. Men afhængig af vinden kan rejsen tage et par dage eller op til nogle uger. Når admiralen kommer til landet, yngler de, hvorefter de dør. De nye generationer bliver i landet til først på efteråret, hvorefter de trækker sydpå. Det gælder om at have en god vind med sig, der kan bringe dem sydpå og op over alperne. Admiralen er det, man kalder en generalist. Den klarer sig fint, uanset om den er i en skov eller en have, og den kan søge føde på mange forskellige planter. Hedepletvingen er derimod en specialist og har behov for én speciel plante. Djævelspid. Er der ingen djævelspid, så er der ingen hedepletvinger. Tidligere var hedepletvingen udbredt over det meste af landet. Men i dag er der kun få bestande tilbage i Thy og Vendsyssel. Men de, der er tilbage, gør deres for at blive flere. Under parringen afsætter hannen en skumagtig masse på hundens bagkrop. Skummet tør hurtigt ind og virker som et kyskhedsbælte, så hunden ikke kan parre sig med andre hedepletvinger. På den måde sikrer hannen sig, at det er hans afkom, der klækkes. Hedepletvinger flyver kun i små 3 ugers tid. I den periode har de travlt med at give generne videre. Æggene lægges på djævelspid. Når larverne klækkes, lever de af planten til de næste år er klar til forvandlingen til de smukke sommerfugle. Hugormene ligger dvaske og solbader. De vekselvarme dyr har behov for at blive varmet op, før de for alvor bliver aktive. Først på foråret kommer hænderne frem for vinterhide. Senere, når hunhugormene kommer, kan man være heldig at se drabelige kampe mellem de ivrige hanner. Når kampen er over, og hugormen, eller som her, snogen, har sejret, kan selve akten endelig gå i gang. De snor sig og lægger sig langs hinanden. Parringen kan vare flere timer, og i den tid er de to snoge ikke til skillet. Men hvorfor skulle man dog også gøre det? Der er fuld knald på naturen. Det syder og bobler overalt. Jeg har det ligesom trænen. Jeg kan næsten ikke være i min krop af bare begejstring. Tænk så. Endnu en gang får vi lov til at se livets store mirakel udfolde sig for os. Det er ren magi. Det er forår.